Hvad så allesammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Rocket League med Simon. Content med mig. Og sådan, I kan lige gå ind og tjekke min kanal ud, Simon Flippings Kostrej Gaming. Subscribe, like, alt det der. Og ja, vi er fra NRG. Nej! Er du content? Så nu skal I like, subscribe. Hvis I ikke gør det, så... Jeg ved ikke, hvad der sker. Ja! Ja! Okay. Er livet! Er livet! Det gør de begge to! Er livet! De gør det bare ikke mere! Nemt! Nemt! Vi ses in-game! Ja. Ja. Ja, vi er in-game nu. Ja, vi er in-game nu. Ja. Nemt. Hey. Jeg pinchede lige med bait. Også. Og så laver han lige selvmål. Se nu, lever de også. Hvad fanden? Hver gang vi laver, hvorfor? Hver gang vi pinchede, så lever de bare. Vi er alt gode. Ja. Så ses vi in game. Ja. Så er vi in game. Så er vi in game, ja. Den her gang tog det. Ikke så lang tid. Prøv at se. Er dribble. Og for... Ja, ja, det er godt, han laver lige selvmål. Ja, ja. Nej, okay. Ah, men de faker den bare for hårdt. Ja. Jubi. Gider I lige lade være? Vi skal ligesom lige... Ja, det er godt. Ja, spille! Spille! Jeg spiller! Altså, jeg spiller ikke dig, du er ham. Njaaam! Ja, jeg faker den. Oh my god. Jeg faker den. Det var meningen. Det var meningen. Det var ikke meningen. Åh, jeg var tæt på! Og forresten, så hedder jeg Simon Flippings Koster i Gaming. Og I skal lige like og subscribe, ellers så får I flere likes. Og like, og like. Subscribe 4 gange. Med 10 accounts cirka. Tæt på. Au. Am for helvede. Kom og knyt tilbage. Her ser vi Simon i sin normale habitat. Ja, du kigger ikke lige på skruen. Hvad fanden? Ja, det var fordi, du er væk. Jeg har lige shoutet mig selv. 2 sekunder. Med højre. Subscribe og like til Simon. Simon Flipping. Skrådstræk Gaming. I sin næste game. Hej.